Bliv. Så er vi i gang igen med noget Team Fortress 2. Mig og Anders for den dejlige dreng Emil. Nej, pis for langt. For helvede, jeg soks til det her. Det var sgu da helt sindssygt. Snak lige med min mor. Fik lige chokolade. Snyd. Ja, hun kom lige med 2 stykker slik. Det var for en gang fra transformationen. Ej, det er det kraftigt med løgn, så springer mig selv i luften. Alex Eriksen fik headshot. Det er sgu da nyt, hva'? Ja, det sker sgu aldrig. Kæft. Lad mig se, du sniper. Hvad ellers? Det ved jeg ikke, altså jeg er dæmon, men jeg hopper bare rundt. Ej, for jeg har en usædvanlig sniper, Emil. Det er sådan dem jeg kræfter med her. Ja, det er standard sniperen, bare strange. Jamen jeg vil også gerne have den. Det er ærgerligt bare. Ja, jeg vil have den, Anders. Du er ond mod mig. Ja, det synes jeg også, som jeg selv er, hvad vi laver. Stakkels lille mig, der ikke har noget. Du kan godt bruge en ingeniør, så vi kan få noget skud her. Nå. Det gik så ikke alt for godt. Ja, der er 9. Du har min hals. Ved hvor lang tid optager Emil? Hvad? Hvor lang tid optager vi? Det ved jeg ikke, en 20 minutters tid regner du med. Ja. Det var bare for. Og så altså nu, hvis man sidder og ser det derude, jamen I optager jo i det ekstra 10 minutter. Jamen det vidste vi sgu ikke på det her tidspunkt, og nu gjorde jeg det sgu igen. Den dum. Nej. Au, at vi vil optage det, hvis jeg 10 minutter. Jeg har 2 liv tilbage. Yay! Og der er en pyro lige i nærheden af mig. Det var dejligt. Nå, så er det godt, jeg er super medic. Du må gerne komme og hjælpe mig så. Jamen, jeg har det nyeste udstyr. Jamen. Jeg har den der seje nye en, der har 4 overcharges. Hvad fanden hedder den nu? Emil, kom der. Og så her, tak. Der. Helt er pisse hurtigt. Vashkinator, eller hedder den med den der væk? Ja, det kan godt være, den hedder Vashkinator. Nå, en stil. Den hedder den med Vaki. Ham der, okay, han er med os. Han er mærkelig fyr. Ham der med et liv. Nå, han vil heales, det var sgu da derfor. Nej, virkelig. En mand med et liv vil heales. Det er noget nyt. Jeg vidste ikke, hvad det var en lille. Lidt en gang mellem bror her. For helvede. Skyd ham, Anders. Red mig. For helvede. Jamen, jeg har ikke rigtig noget at skyde med længere. Ubercharge. Det er ikke Ubercharge, det der mit. Det er bare, så jeg ikke tager skade skud. Ubercharge. Ja, Ubercharge. Min hjælper ikke så meget, det der lige nu. Jo. Jeg kan ikke nå at fange ham. Efter så skal jeg virkelig gøre det hele. Jeg har ikke flere skud tilbage, vel? Ej, men du soks det virkelig. Jeg har ikke flere skud tilbage. Er der dig, der er sindssygt red mig? Ja, jeg ved ikke redder længere. Shit. Det skal man virkelig kræfte. Jeg tror, jeg tager scout den her gang. Vi burde næsten gå imod hinanden, så vi kan se, hvor meget jeg påner som spy. Jamen, der er ikke rigtig plads på det andet hold, mener jeg ikke. Yes, men det skal jeg have dræbt dig. Ja. Helvede med det. Sidste gang jeg spillede mod dig, tror du til at lane pie, der er der påner der hele tiden. Det er bare fordi Michael altid døde. Du har ikke Michael, du spillede, det var dig. Nej. Hvorfor fuck er der en stor bold? Det tror jeg der sprang i luften, så fik han sådan en stor bold i den grund. Nej, den lumsk over ham der, det ved jeg bare. Det ved jeg simpelthen bare. Au, der døde jeg lige lidt indeni. Emil, er du stadig med det? Nej, jeg er spy. Jeg har ret voldsomt brug for en medic lige nu. Ja, men du må sgu lige undvære, at du slap øf. Det siger du som en, du ikke har brug for en medic. Nej! Au, hvad er du der? Du er scout. Nej, jeg tror faktisk, jeg vil prøve at snipe for en gang skyld. Der er en, der dræbte sig selv, så blev han helt miljøet. Nej, jeg død. Det kan være, at det var mig. Jeg dræbte nemlig mig selv. Nej, der er et eller andet med et eller andet. Jamen, nu kommer Jonas til. Det ved jeg ikke, han er på Steam, ved jeg. Ja, han så også en spiller Team Fortress. Vi kan bare sige, at han skal join vores game. Jeg kan jo lige hurtigt gøre det. Ja, nu må du gerne. Nå, han joiner lige gamen. Ja, han må se. Skal vi prøve at ringe ham op på SPP? Ja, du må prøve at sende ud til for ham. Jeg er ikke rigtig tidlig nu. Goddag.
Nej, der var han sgu. Det er uventet Jonas. Yay! Ja. I kender nok til det se. Nej, ikke godt. Jo, jamen, jeg har også altid set. Anders, jeg vil se på din hat. Jeg vil se på den. Vinder I? Så slår du kraftigt med det hele. Ja, den Vinder der I? flamingo-drengen, eller hvad? Hvad? Er det flamingo-drengen? Jeg ved ikke, om vi vinder. Hvem er du med, Jonas? Cowboyhat, eller hvad jeg har på. Jeg vil ikke komme ind endnu. Spiller I sammen? Ja. Hvilken Anders, hold er I? Jo, Anders, jeg vil tage din hat. Du kom på holdet, tror jeg, Jonas. Flamingo-drengen, eller hvad? Men optager I? Ja, tror jeg. Ah, okay. Eller Anders tror i hvert fald, han ved, hvad han gør. Ja, jeg tror, jeg optager. Ej, for helvede, det bliver kraftigt skudt ned igen. Jeg er ret sikker på, at jeg optager lige nu, sådan forholdsvis. Så han forholdsvis meget. Ja, jeg skal optage op i hjørnet, så det er jeg ret sikker på, at jeg gør. Okay, hvad skal jeg være? Du skal være en dreng, tror jeg. Ja, det er godt set. Tror du? Nej, jeg ved, ja. Det er faktisk længe siden, jeg har været scout med den der, hvad hedder Babyface Blaster. Den er faktisk ret god, når man først kommer op for max. Og så skal jeg også lige have Pretty Boys Pocket Pistol. Det er sådan, det lød. Jeg synes, den er lidt irriterende. Jeg tror, jeg har byttet den. Hvem skal jeg spille? Altså, jeg er scout. Jeg er ligeglad. Jeg er på 100. Jeg tror bare, jeg skal være grenade. Grenade, du mener ikke? Nej, jeg skulle lige sige Det må det. man. Jeg har fået mildt skræmmende til min sniper rifle. Yay! Hvorfor kan jeg ikke få sådan en? Fordi du ikke har givet nok for den. Jeg er klar over, hvor meget jeg gav for den der. Ja, jeg skal da nok give dig noget. Hvad har jeg egentlig spændende serie? Hvad har du? Jeg har en bunk atompunch. Det kan jeg sgu ikke rigtig bruge til noget. Det skal simpelthen være noget helt nyt ting, du skal have så. Nå, men jeg har da... Hvad fanden er det? Du ved, den der vacuum eater. Ja, det er så ikke rigtig nok. Det er også det. Hvad er der nye ting, Emil? Hvad er der ellers nye ting? Jeg har også... Nej, den får du fandme ikke. Hvad for en? Det er min fis. Når de fester, andre spiller, kan alle have våben. Det er Burning Bongos. Hvad fuck er det? Det er til pyro. Hvad er det? Det er bongotrummer. Kan jeg bruge dem til noget? Ja. Er de våben? Nej. Hvad er de så? Det er sådan nogle bongotrummer, du har på med til pyroen. Det er kun våben, jeg kan have nogle af de nye våben, før jeg giver dig noget. Du kan få det er bare så bargain, eller bargain. Det er hvordan det udtales. Bare bargain, eller hvad? Ja, jeg ved ikke, hvad den hedder. Men du får ikke mit taunt. Det får du selv ikke. Nej, det kan jeg ikke bruge til noget. Jeg har allerede min egen taunt. Hvad er det for en? 2 sekunder. Altså, jeg er i hvert fald high five. Ja, jeg har en anden en. 2 sekunder. Hvor er I? Jeg står i spawn. Jeg render også rundt og spawner et sted. Bare sådan. Og står og sauser lidt. Jeg står helt Anders. Så skal jeg ud som heavy. Der står en heavy inde bag en væg. Der var sådan 3 sniper, der så sigter for ham. Jonas, nu kommer jeg som heavy. Og jeg har en sandwich med. Spøj mig, så kom vi. Det hedder du ikke. Jeg kan ikke se dig. Der var Jonas bag dig. Scheisse. Nej, min iPad den døde. Det var bare svært, for du sidder og snakker over iPad'en lige nu, gør du ikke? Jo. Ja, hvordan kan du så dø? Jamen, den gik sort. Nå. Forresten, altså, den er stadig i Tommys lore. Nej, jeg bruger den der... Ja, det er Jamen, jeg kan ikke gå med så langt frem, som hvis jeg selv her meget... Au. Au. Jeg skal sådan spejle Nu skal nu. du se Rainbow-ting i sådan her, Emil. Jamen, jeg kan også gerne have den. Jeg vil bare gerne have anden pyro. Hvordan danser man? Det er vist bare en, det jeg er har. Og hvorfor kan jeg ikke lave den der... Sådan der kom den. Det er snyd, du har den også. Men jeg er bare bongotrummer. Fuck. Emil, hvad nu laver sådan en speciel... Kan jeg ikke heal dig med den her? Nej, du skal bruge din Det er medic. specielle hvad? Hvad hedder den der? Hver våben har nærmest sin egen taunt. Men prøv nu at bruge det. Jamen, det er jo bare G. Der bruger jeg den der creepy ting. Jamen, det ved jeg godt, men det er, når du skal til våben. Hvad? Det kan man på, hvilke våben du har i hånden. Jeg har Rainbow lige nu. Ja, men hvis du skifter våben, så burde du gerne få noget andet. Der er billig Det hamburger. gør jeg også. Det er lidt mærkeligt. Men Rainbow, det er ikke Emil. Hvad Rainbow, den gør? Ja, den der kæmpe ildstrøb, halløj sådan noget. Ja, regnbue-ting der. Jeg tror ikke, for mig med den. Hvor er du henne? Jeg er oppe i tårnet. Nå, der er Jonas, der render rundt lige der. Ja, det. Yikes. Altså, hvis det er en spy, så er det ikke mig. Jonas, prøv at se her, Jonas. Jonas, du er med i blå. Med i blå. Hvor er du? Jeg står i foran dig. Pyro.
Nej, det er Du er sgu lige så pæn som jeg er. Altså, jeg kan huske, at optog vi det, Anders. Hvor... Vi starter på en ny optagelse. vi? Nej, det gjorde vi ikke. Godt. Ej, det var fandme lidt dumt af mig, må jeg bare sige. Ja. Hvad snakker vi om? Ja, altså Jonas, det var fordi jeg var med i grænsen som var sniper. Så var der en scout med et liv, han blev ved med at stå foran og hoppe foran. Jeg kunne simpelthen ikke stå der en vildt. Nå ja, det, jo, det optog vi godt nok. Så begyndte jeg så at tænke, jamen han havde sgu da egentlig kun et liv, og jeg var der med, ikke? Det Så gik det op for jeg mig, han skulle da egentlig et liv. Det optog jeg da, Emil. Jamen, jeg kunne ikke huske det. Ellers. Slap bøf. Du har rundt som ingeniør. Ja, det er det. Nej, der er en, der prøver at slå ihjel med en øldåse. Det er der ret tit nogen, der gør, faktisk. Øldåse, hvad fuck? Der er sgu ikke nogen øldåse. Nej. Ikke rigtig, ikke spillet. Eller jo, der er den, men det er bare ikke rigtig øl, du drikker, kan man sige. Kæft, men jeg er ude på Rampage lige nu. Nej, så får en Uber, ligesom jeg. Boom. Emil, hvad spiller du som? Spy. Det kan ikke rigtig bruges. 4 kills lige i træk. Jeg stinker til at spille lige nu. Ja, det ved vi godt, Anders. Du behøver ikke skjule det for os. Okay. 5 kills. Vi prøver at gå lidt demo, mand. Det var han er bedre. Nej, han sucks også. Der er ikke noget sted, du er på en rampage, Emil. Ej, men jeg er bare på Rampage. Ja. Oh shit! I got me killer! Hvordan vidste han det var? Han der bruger hacks, det vil jeg ved med. Bedre end dig, Emil, derfor. Nej, han bruger hacks. Slyng lige med det kan tage her, dejligt. Det er altså forfriskende, så går han lige ind i vores base. Ja, han gik lige ind i dig, Emil. Der har man lige slynget at tage. Men what? Jeg fik ikke noget forklædning ved det. Pis. Hvad er det for noget, Emil? Det er dårlig kvalitet. Jamen, du er ikke engang i HD, husk det. Hvad? Du er ikke i HD. Der er sgu da. Nej, du er ej. Det er du da heller ikke. Jo, jeg er meget HD. Jeg er ret forvirret, men okay. Ja, du skal bare være forvirret. Du skal altid gøre det på mest besværlige måde. Ja, Au. kommer der. Døde, Ja, det er sjovt. Hvad for noget? Du står bare og banker. Vi står sådan 2 og ved at opgradere, synes vi. Forresten, Jonas, du snakker ikke ret meget. Nej, Du snakker alt for lidt. det er sgu da lige. Det skal være ligesom mig, der koger løs. Du snakker for meget nu. Nej, Jo, du gør. jeg er bare ved lige at snakke. Ja, det var også lidt det der engang mellem at få de problemer, Emil. Nej. Jeg siger dig, der er ikke nogen, der kan komme herhen nu. Dø, dumme ingeniør. Nej, det er da ret dumt, hvis skulle hen til dig, Jonas. Det er Ej, så ramte jeg kraften mig selv. Hvordan? Ja. Fuck. det var da dumt, Emil. Han stod i vejen, altså. Stod i vejen. Så Tror jeg det tror var, jeg faktisk... prøver at være sniper med jægeren. ved jeg skal ud med det kravmangler. Det kavmangler, er det ikke den der Den der laser ting. Kokvasser 5000, er ikke det, den hedder? Jo, på dansk kan jeg godt, hvad den hedder, men jeg spiller på engelsk. Ja, det er godt. Jeg er jo moderne. Og Shibuin. Den er prøver at bruge Huntsman. Også bruge maskinen. Og Jeg sidder bare med min håndpistol. jeg tror faktisk også, jeg er ude med maskinen, så, eller makinaen, som den faktisk hedder. Ja, jeg tror, jeg bruger jægeren den omgang lige for at prøve den. Ja, den er pisse dårlig, jeg har den selv. Ja, jeg ved godt. Nej, den er faktisk god, når de rammer med den. Ja, hvis man rammer. Ja, problemet er bare, at fjenden de kan se projektilet, inden det rammer. Hvad er det nu, vi så snakker om? Jamen, jeg fik da alligevel en der. Du er dead. Pisse, der var en, der kunne se mig. Kom så. Nej, den sad Fik selv dig. Det er svært at holde. Kom her, lille heavy. En lille heavy lige frem. Lille og lille, det ved jeg da ikke lige. Men selvfølgelig været sin syn på sagen, ja. Der er en 2 med kill, hvad er det for noget? Var det dig, jeg så der? Eller jeg var sådan en sniper, der løb rundt ned på deres base, bare for at prøve. Jamen så var det dig, jeg så. Ja, og nu tager jeg godt nok. Jeg tror måske, jeg går lidt længere. Au, nå, det var derfor, jeg døde. Jeg tror, jeg skal prøve at være lidt mere defensiv måske. Jeg ved ikke lige hvorfor. Okay. Men det der med at gå rundt og finde base med sniper, det er sgu ikke så godt. Nej. Det er mega lang tid siden. Fuck. Siden jeg døde. Men hvad spiller du som? Ingeniør? Altså, jeg står bare og slår en i hovedet. Ja, du spiller som ingeniør, ja. Anders, hvor er du henne? Jeg er spawn, jeg er lige bag dig. Åh! Ej, nu dør jeg kraften også.
Au! Du skræfter mig sådan, jeg dør. Hvad fik du? Det er escape plan. Hvad er det det er flugtplanen? Hvad helt præcis den gør? Det er jo mindre liv du har, jo hurtigere løber du. Det er pisse praktisk. Kan den bruges til alle pladser eller hvad? Nej, kun fanden kan der ham der med Soldiers. ja, det var det han hed. Det er jo bare ingen pointe. Jo, det er faktisk ret god. Altså jeg går med dem, og så The Black Box, og så Gunboats. Jeg kan ikke rigtig se nogen pointe i den. Har du husket tiden også? Ja, vi er ved anden optagelse, Emil. Nå ja, jamen altså. Jeg tænker frem af. Nå ja. Altså vi har spillet i 15 minutter nu. Ja, vi har spillet i næsten en time sådan set, men alle andre optagelser de er bare fejlet. Fordi Skype fucked op og... Ja, og så bliver vi lidt boing, og så stabuk. Og så TDC, og... Ja, alle de der... Altså, hvad gik ikke galt? Hvad? Hvad gik ikke galt? Jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad der ikke gik galt i her. Jeg skulle også ud at spise, så det gik heller ikke. Nej, og nu døde jeg. Alt gik galt. Ja, bip. Mip. Det er en badebold der, den er altså irriterende. Ja, faktisk ja. Hvorfor en badebold snakker vi? Gotcha. Jeg har tendens til at lyde som en høne. Det er ikke nu kræve, vi sidder og optager. Spy. Au, nu dør jeg. Spy. Der er en spy her ved vores base mit. Yeah! Den solgte der. Ja, det er jo lidt noget lort, det her. What the fuck? En spy, der er forklædt som buske. Han er forklædt som mig eller en stil, tror jeg. Nej, det er han ikke. Jeg er ikke ugen mere. Ravnrup er dominating. Hvem du net? Det er sygt, Jonas. Nej. Ja, altså... Altså vores... Og jeg står bare over her, bare... det kører. Harry. Anders på siden af dig. Hvad? På siden af der? Nå, ham har jeg slet ikke set. Nej, ham jeg var efter Anders. Skal jeg lige have rocket jumpet ham? Quickscope. What? Døde du? Ja, nu bliver jeg kraftigt også domineret. Jeg kan ikke lide den her bane. Ja, det er helt fint. Ja, du er da også fint med alt. Ja, jeg er ret positivt menneske. Alt for positivt. Du snakker alt for lidt. Kæft, jeg snakker sgu mere end nu kan nogle gange. Nej, så har du ikke set mig over på Læsø. Nej, det har jeg nok ikke. Jeg tror måske også, det er meget godt, jeg ikke har det. Det er ret fint, hvis jeg har. I stedet gå og stalke dig. Nå. Så fik jeg lige lidt mere lort. Køb lige en baggrundsmusik, Emil også. Ja, jeg hørte ikke lige efter. Nej, det gør jeg ikke. Men jeg hører ikke engang efter, hvad jeg selv sidder og siger. Nej, det er ikke det, jeg skulle ikke. Det er også derfor, jeg ligesom ikke rigtig tager det så seriøst, at køre efter. Er du ikke seriøs? Nej, jeg tager det ikke så seriøst, at køre efter. Man skal altid være seriøs. Det er kun læreren, der siger sådan noget bøvl. Jonas, er du spy? Ja, det er du kraftedeme. Fedt. Ej, ham der vil jeg jo have haft. Hvad er der da? Det er jo fordi, jeg stod lige bag dig, da du dræbte en. Ja, man kan også bare se, at du løber sådan rundt. Ja, Jonas, nu skal jeg vise dig, hvordan en ægte spy gør det her. Inden de kan sådan se dig. Jeg er ikke død lige siden jeg tog spy. Ej, det er 3 sekunder siden. Det er det der problemet. Ej, altså jeg fører over dig. Hvad snakker du om? Det skulle da... Ja. Snakker du om, Emil føler over mig? Jeg fører. Nå, fører, altså hvis de føler... Det er også, jeg kan bare ikke en eller anden grund... Jamen, jeg føler sgu lige lidt over for dig, Anders. Det kan jeg godt sige. Det er bare ikke rigtigt. Jeg fik et eller andet 10 Emil, inden jeg døde. Men sætter vi det. Jeg kan bare ikke... Jeg kan kun spille LOL Z, når det er sådan nogle her, eller noget. Jeg ved ikke hvorfor. Fy det. Der står en heavy op på... toppen deroppe. Nej, det var lidt noget lort her, det kan godt love. Jeg hader bare Beyblade bare, så man går så langsomt, inden man begynder at skyde nogen. Så er man som regel død, inden man nogensinde får nok speed til at slippe væk. Ej. Anders And, Danmark. Big guy. Yes. Right in the face. Der er en der hedder Anders And fra Danmark, der er connected. Ja, da. Swoop! What? Han er ond. Han det stedet ond, eller? Jamen, jeg var så tæt på at være for ham derhjemme, så stod man bare skyder med bazookaen. Altså, hvor ondt er det ikke lige? Jeg har chancen. Jamen altså, nu lyder det ligesom som Oj! Det er ikke dig, sådan Oj! varmt selv. Oj! Ja, det lyder jo meget specielt. Ja, det...
Sådan, ui. Jeg fik sgu da her mange, mand. Jeg fik triple kill. Så Ja, det er da ikke ret mange. nu. Ja, jeg er garanteret lagt mærke til det. Ja, historisk morgen. Hvad fanden laver I der? Ja, vi lavede lige et par småfejl, men hvad fanden. Altså, vi skal til at lave en outro nu. Og ja, det er en outro. Så vi ses igen på et eller andet tidspunkt. Bye bye derude. Boom.